Okay, dagens udfordring er så, at vi skal stille hinanden 5 spørgsmål, og hvis man svarer rigtigt, så får man lov til at tage et stykke. Jeg samler lige op. Bare snak videre. Okay, men så får man i hvert fald lov til at tage et stykke ananas. Men hvis man svarer forkert, så skal man tage en skive løg. Og det er løg. Ja. Okay, nej, du starter med at stille. Okay, hvad er mit yndlingsfodboldhold i Danmark og i udlandet? Okay, i Danmark er det Randers FC. Ja. Og i udlandet, så er det... jeg kan ikke huske det. Manchester. Nej. Så... Det var Real Madrid. Hvor fanden? Leg. Så må jeg så ikke tage en af hver. Leg. Det var jo et spørgsmål. Du skal løje. Skal jeg så ikke kun spise et halvt løg? Fint. Godt så. Okay. Nej. Jeg skal snart bare arbejde. Så... Hvorfor tog du ikke det lille stykke? Nå, bare spis. Ja. Så, må jeg høre de spørgsmål? Ja, men... Det var sgu godt, det her blev vasket. Hvad er det? Ja. Okay. Ej, vi skal altså lige have noget vand. Ej, Nalle, du ved ikke, hvor slemt det er. Må jeg spise et stykke ananas imens? Nej. Kun for den der gode. Jeg er altså også ret god. Nå. Og så tog du ikke noget med til mig? Vi deler. Nej, så kan jeg nok finde selv. Okay. Spørgsmål 1. Okay. Hvad var mit første kæledyr, som faktisk sådan rigtig var købt til mig? Fordi kan du huske, at jeg fik Sebastians hamster og sådan noget. Men det første kæledyr, der var købt til mig. En kanin. Nej. Hvad var så? En dværghamster. Nå ja, det er Skal vi spise et løg? et helt lidt. Helt ind i munden. Helt. Du skal spise det helt. Altså, Du må skal jeg også ikke tage en sluge bid? det. Nej. Og man tænker, okay, det er ikke så slemt i starten, men vent. Nej, du skal spise det. Ellers må du det i munden igen, hvor det fandme næsten. Jeg kan ikke blive så. Lad vand. Hej far. Hvad laver I? Vi laver en god video. Husk I at rydde op efter jer, ikke Pia? Fører jeg så Nadia med en halv. Ej, jeg smager ondelig på tungen nu. Ja, men er det sådan en? Nå, ja. Jeg troede, du havde noget løg på læben. Der er jo ikke. Ja. Så dig. Hvad er min yndlingsfarve? Kan du fortælle mig, hvad Louis yndlingsfarve er? Orange. Er det rød? Nej, det er blå. Yes! Jeg tænkte enten rød eller blå, fordi rød for One Direction og blå for Randers FC. Nej, jeg skal så spise løg! Ja. Flot ansigt. Et med det. Der er ikke nogen, der har fået en anden, der siger, du ved godt ikke så meget om hinanden. Det er også nogle ret sådan svære ting. Det smager sjovt på tungen. Men altså, Det er ikke sjovt. Okay. nå, må jeg høre dit andet spørgsmål? Okay. Hvor lang tid gik jeg til folkedans? I 10 år. 7 år. Fuck det, mand! Nej, jeg tager det mindste. Nej! Tag det største. Nej.
Må godt tage en bid sådan en gang, og så tygge det, og så slutte Ja, jeg tror bare, det gør det værre. Ej, jeg kommer bare til at være en løgånde fra nu af på arbejdet. Ja. Du skal. Bare slutte det. Skynd dig at slutte det. Det er ikke så slemt. Har du gjort det? Og græder du? Det er fordi, den der kan der, han er mere stærkere end andet. Oh my god, okay. Okay, min tur. Eller din tur. Eller stil spørgsmål. Når jeg bliver stor, der er 3 forskellige ting. Du vil være konditor og håndboldspiller. Og hvad fuck er den sidste? Hvad er den sidste? Er det ikke nok med 2 ting? Altså, Det har du ikke engang skrevet på. Nej, men det skal være 3 ting. Du skal selv, og så skal du skrive det på, Nadja. Nej. Far, han får lige en rugbrød. Kom nu. Sidste ting. Jeg kan ikke huske det. Så må du spise et stykke løg. Nej! Så svar bare en ting. Nadja! Du har bare lige ændret det, du har. Nej! Nadja, det er snak med en, når du ikke har skrevet det på. Fint. Den største ting, jeg helst vil være. Konditor. Eller håndboldspiller! Du kan være håndboldspiller! Ja. Godt. Tak. Ding, ding, ding. Woo! Så er det min tur. Ja. Okay. 3 ting, jeg har gået til af sport og sådan noget. Folkedans, håndbold, svømning. Ja. Ja! Ding, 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 ding. Det var faktisk ikke særlig godt. Andet næste spørgsmål. Hvilket nummer spiller jeg til håndbold? Nummer 1. Nej, nummer 8. Det er løgn. Nej, Er håndbold, eller er målmand ikke? jeg er ikke målmand. Skal du spise løg? Ja. Du skal løjes. Nej. Er klokken? Kan du det der? Det store? Nej, jeg tror det er mindst. Se, nu fik vi hørt, at det er nederste med. Ja, det er et lag. Ja. Må jeg ikke godt til det? Nej. Det er det, der er stærkest, så det skal du spise. Det næste stykke, man spiser, det er bare meget, det sviger meget mere i munden. Spis det! Godt. Mit sidste spørgsmål. Jeg skal sige det til dig. Nå ja. Okay. Ej, det gør ondt. Ja. Okay. Nå, græder du også lidt nu? Ja. 3 fag, som jeg har, som du ikke har. VØ. Som er? Det skal jeg ikke sige. Jo. Så skulle du også have sagt 3 der. Så VØ. Hvad på det der? Så lige høj. Højdeøkonomi. Okay, VØ og... Hvad starter du med? Det gider jeg sgu ikke sige. Skal jeg ikke bare sige 2 ting? Nej, 3. Jamen, jeg skulle heller ikke. Jeg skrev 3 ting ned. Høj. Nej, VØ og... Må jeg gerne kigge i skabet? Nej. Jeg ved det ikke. Jeg giver ikke op. Jeg vil ikke have et løg. Jo, sig det. Giver du op? Ja. Så spiser løg først. Nej. Okay, jeg har i hvert fald VØ, og så AØ og det var det hed! Hvad var det sidste? IØ. IØ. Og så er jeg også, jeg ved ikke, har du samfundsfag endnu?
Mm-hmm. Det gør ondt. Au! Undskyld. Okay, mit sidste, det er, hvem vil jeg helst møde, Ronaldo eller Louis fra One Direction? Louis. Nej, Ronaldo. Det er en løgn. Nej, det er, Det er en løgn. Nej, det er, Nadia. Det en er det løgn. ikke. Det har du aldrig sagt. Det har du aldrig nogensinde det har jeg så sagt. Du kan lige sidde og bestemme det nu her. Nej, jeg Det har du sagt det aldrig til sagt. mor og til far. Har hun sagt, at hun hellere vil møde Ronaldo, end hun vil møde Louis fra One Direction? Det har jeg sagt til mor. Det har du sagt til mig, ja. Den er ond, den der. Hvor har du fundet alt det post fra? Nå, lad. Havde du ikke en masse post med? Nå. Ej, det er lille, det der. Åh. Ej, det var ikke så slemt, det her. Der kom det. Ja, det var mit andet nemlig heller ikke, men det kom til sidst. Au, min tunge. Ja. Au, det hjælper ikke. Au, det hjælper ikke. Det er dig. Okay, så er jeg rigtig. Jeg savner. Ja, det kan jeg. Okay, en ting, gerne har ville være som voksen. Skuespiller, instruktør. Ja. Ja! Au. Okay, så alt i alt, hvem vandt? Jeg svarede rigtigt på Jeg svarer halvdelen af det der. Og jeg svarede rigtigt på det der. Jeg kiggede lidt på det der, du havde fundet frem, og så tænkte jeg, om det var noget, jeg kunne begynde på. Så en halv, og du har fået 2, så du vandt. Jeg begyndte på det, fordi der skulle sukker og hele marmelade. Nå, okay.